Der er mange slags trafikstøj. Vi har fly, vi har jernbaner, vi har veje. Og vejene er, er den trafikstøj, der generer flest mennesker. Og for vejenes vedkommende, så er det faktisk sådan, så motorvejstøj er mere genererende end støj fra andre veje. Hvordan kan det være? Vi mener, at det, det skyldes, at det ikke er, hvad skal man sige, det er ikke min vej. Det er de andre, der kører på den. De skal bare forbi. Det er den ene ting. Den anden ting er, at tit er folks boliger der, enkeltfamiliehuse, hvor de har støj hele vejen rundt, så at sige. Der er ikke ligesom ved etageboliger en stille side. Men jeg tror også, der er andre forklaringer. Altså, vi ved, at kun cirka en tredjedel af støjsgenen kan forklares ved støjniveauet. De to andre tredjedele, det er det, vi kalder ikke-akustiske faktorer, her i øh, psykologiske faktorer.